Vi står her og venter på, at børne- og undervisningsminister Christina Antorini ankommer til Viborg Katedralskole. Og piger, glæder jeg helt vildt. Jeg kan simpelthen ikke beskrive min følelse ind i maven lige nu. For Christina Antorini skulle nemlig besøge VK mandag den 14. januar. Og selvom lidt snevejr havde forsinket hende undervejs, kom hun frem. Og det bragte stor begejstring blandt de fremmødte elever.